derfor så har jeg fået lov til at besøge Thuregade, som ligger i Aalborg. Hej. Hej. Bubber. Lisa. Jeg synes, det er det sværeste, det her. Jeg har altid været fascineret og nysgerrig på, hvordan vi mennesker lever. Især mennesker, der lever et helt anderledes liv, end jeg gør. For hvem er de egentlig, hvis man lærer dem at kende? Der er mennesker, jeg beundrer. Mennesker, jeg synes er originaler. Og så er der dem, jeg slet ikke forstår. Hvorfor er der nogle mennesker, der vælger lige den måde at leve på, og andre en helt anden? Det vil jeg undersøge. Hej, første Y. Mathias, hvad laver I? Altså, vi laver det klassiske, det man også gjorde i folkeskolen, sådan lidt lektier og opgaver og sådan noget, men det er så lidt i større mængder her på Hans Gymnasium. Ja, ja. Hvordan har I det inde i klassen, Per? Vi har de fleste, og så har det i hvert fald godt. Ja, okay. Altså sådan, laver I noget, et eller andet? Har I det sjovt, eller? Vi har det sjovt, vi laver helt meget. Sidder og spiller. Sidder og spiller? Ja. Altså, nu kan jeg sådan kigge mig lidt rundt, ikke også? Og Anders, hvor er det pigerne henne? Jamen altså, du kan jo prøve at kigge op på vores bogby, så er rigtig god til at skræmme pigerne væk. Altså, I er jo kun 3 piger her i klassen, og Nina og Anja, hvordan er det kun at være 3 piger? Det er lidt anderledes. Jeg fik at vide, da jeg startede, at vi ville være sådan cirka 50-50 med drenge og piger, og så kommer jeg ind, og så er der kun 6 piger i klassen, og så 3 af dem flygter så. Ja. Men det gør også, at der er stille og roligt, og der er ikke så meget tøsmid, men vi får et godt sammenhold. Ja, det er rigtigt. Lisa, nu ved jeg, at du lige kom fra folkeskolen her. Hvordan er forandringen ligesom at gå fra folkeskolen til gymnasiet? Altså, der er selvfølgelig lidt flere lektier, og lærerne kræver lidt mere af dig, end de lige gør i folkeskolen, men jeg synes også, det er dejligt, ligesom at de kræver lidt mere af dig. Jamen Benjamin, hvordan var første skoledag? Det var helt sindssygt, altså. Piger over det hele, så lækkert bare. Booties over det hele, bare booty. Hold nu kæft, Benjamin! Nå, jamen, hvordan var det ligesom at komme ind i en ny klasse? Jamen, det var lidt akavet i starten, men vi har det bedre nu. Der er jo så mange piger på skolen, så det går. Ja. Jamen jeg forstår det stadig ikke helt, men jeg er i hvert fald blevet klogere nu på, hvad det egentlig er, de går og laver. Har du også gjort dig nogle tanker om emnet, og har du måske nogle spørgsmål til Bubber, så sidder han lige nu klar til at tjekke. No! God, please, no! No!